Halløj, det er Axel Pres. Det er min videoaflevering af Stevns Klint. Yes. Til at starte med, så skal vi sammenligne de to billeder. Det er to tegninger af Stevns Klint. Man kan iagttage forskellige lag af bjergarter, herunder kridt, flint og ler. Formålet med at tegne geologiske profiler er at visualisere lagdelingen af strukturen og jordlagene, for at få en bedre forståelse af, hvordan klinten er dannet over tid. Man kan se her, at tegningen fra 1835 giver mere detaljerede oplysninger sammenlignet med den tidligere tegning fra 1759, hvilket giver os et bedre indsigt i klinten som helhedens udseende, hvordan det så ud dengang. Yes. De forskellige lag i klinten repræsenterer geologiske perioder og processer, de har ført til deres dannelse. Den nederste del er skrivekridtet, som er skrivekridtet er let hærdet kalkslam og er overvejende opbygget af mikroskopiske kalkplader, kogolitter. De har oprindeligt siddet på overfladen af små alger, der er massevis levet fritvævende i de øverste vandmasser i kridthavet for 55 millioner år siden, sådan cirka. Når algerne døde, faldt de ned på havbunden, hvor det blev aflejret som kalkslam. Udover kogolitter indeholder skrivekridtet rester af dyr, som levede på kridtbunden, blandt andet muslinger. Nede i kalkslammet gravede forskellige dyr efterlod sig gravegange, som siden blev udfyldt med sort flint. Jeg vil gerne snakke lidt om flint. Flint er en sedimentær bjergart, der primært dannes ved akkumulation og omdannelse af organiske materialer. Flint er kendt for sin skrøbelighed til at kunne knække let og er meget skarpt, så man skal ikke kaste med det, så kan man få det i øjnene og blive blind. Over den ufuldstændige hædningshorisont bliver skrivekridtet gråt og kaldes af den årsag for gråkridt. Farven skyldes en stigende indhold af bryoser, som er mosdyr. Efter dette er der det såkaldte fiskeler i lave fordybninger i skrivekridtet. Fiskeleret har fået navn efter sit indhold af fiskeskæl og en mørkegrå, meget fint lagdelt af blød kalkholdig ler. Kalkindholdet stammer fra erosionen af kalklagene. Så har vi her seriatomkalket i Stevns Klint, kun bevaret i fordybninger mellem brysobankerne i gråkridtet, som er i fordybningerne. Overlejrets fiskelejet er en tynd gullig kalksten, som er korrosionskalken. Til sidst så har vi bryozokalk. Det vides ikke, hvor længe erosionen varede, men da hædningen af gråkridtet og korrosionskalket var overstået, indvandrede bryozoerne i stor stil, altså mosdyrene. Yes, her. Kridt-tertiærgrænsen ved Stevns Klint er ca. 65 millioner år gammel, og dens tilstedeværelse bekræftes ved et lag, der på Stevns Klint kaldes fiskeler. Grænselaget blev dannet som et resultat af den massive udryddelse. Laget indeholder en tydelig koncentration af erodium, som er en markør for asteroider og kometer. Dette bekræfter begivenheden og dens placering. Så er det spørgsmål D. Bryozokalken ved Stevns Klint består af kalksten og bryozokoloniter. Koralkalken i Faxe består primært af kalksten, som er dannet af koraller. Disse bjergarter er forskellige og repræsenterer forskellige geologiske perioder. Bryozokalken er ældre og stammer fra kridttiden, mens koralkalken er yngre og stammer fra tertiærtiden. Kalken i undergrunden i Danmark har stor betydning på flere måder. Til at starte med er det byggeressourcer. Kalken bruges som en vigtig byggeressource til produktion af cement og til opførelse af bygninger. Så bliver det også brugt til landbrug. Kalken anvendes i jordforbedring i landbrugssektoren. Den hjælper med at regulere jordens pH-værdi og forbedre næringsoptagelsen af afgrøder. Så er der det her med, at det også er natur og turisme af kalkinformationer som Stevns Klint og Møns Klint er naturskønheder og tilstrækket af turister, der indeholder vigtig geologisk information og fossiler. Så kan man også bruge det til drikkevand. Kalken fungerer som en naturlig filtreringsbarriere for grundvandet og hjælper med at opretholde vandkvaliteten og levere rent drikkevand til befolkningen. Ja, UNESCO er en forkortelse af United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, og også FN's organisation for uddannelse, videnskab og kultur.
Verdensarvlisten er en oversigt med mere end 1000 steder over verden, der er markeret som bevaringsværdige natur- eller kulturområder. En af dem er Stevns Klint. Jeg synes, det er rimeligt, fordi det er et stykke historie, så man kan først og fremmest se en masse om fortiden, og lagene i bjerget viser forskellige historiske tider. Og ellers med at forstå jordens historie, så er Stevns Klint også det bedste sted at tage hen for at få en forståelse af de mest dramatiske masseudryddelser i jordens historie. Det øverste lag på klinten er en blanding af jord, planter og organiske materialer, som blade og grene. Den dannes på følgende måde. Organisk materiale, blade, planter og planterester og dyrs affald er en del af dette lag, og det nedbrydes over tid. Forvitring, vand, regn og temperaturændringer nedbryder de underliggende geologiske lag, og dette bidrager til dannelsen af jord og mineraler i topsoil. Det var det hele. Du må have en rigtig god dag. Ha' det godt. Hej.